Hvad er det, jeg skal introducere nu? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om skjorten. Fact nummer 1. Når man har kraven flippet op sådan her, så kaldes det en puslingekrave. Fact nummer 2. Den nuværende skjorte har 14 knapper. Svært var virkelig ikke. Fact nummer 3. På skjorten er der 2 lynlåse. Og det er den første skjorte, der har lynlåse. Fact nummer 4. I FDF har vi gennem tiden haft 3 skjorter og 2 bluser. Her kommer en catwalk med nogle af dem. Fact nummer 5. Den nuværende skjortes farve er en blanding af de forrige skjortes farver. Fact nummer 6. I 1944 havde skjorten ingen krav. Fact nummer 7. I 1992 kom der en sang i Mars og Lejr om den gamle, mørkeblå skjorte med den røde strop. Og hvis I ikke har hørt den, så kan I høre den her. Før jeg fik min skjorte, havde jeg knappen knap. Nu er jeg rød i nakken og tåler sne og sjap. Nu er der kommet lommer på, og det er helt i top. Det eneste, jeg ikke forstår, hvad skal man med den lille strop? Før jeg fik min skjorte, havde jeg knappen knap. Fact nummer 8. Da FDF og FPF skulle lave deres første skjorte sammen, så skulle de finde ud af, hvilken farve den skulle være. Og FDF var blåt, og FPF var rødt. Så de kunne ikke helt blive enige om, hvilken farve det skulle være. Men de valgte at gå på kompromis, så skjorten blev blå med en rød strop. Fact nummer 9. Kæft, det er dance moves. Da man brugte den grå skjorte, brugte man også hat og tørklæde. Fact nummer 10. FDF lancerede en rød skjorte som en aprilsnar i 1990. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer til, hvad for nogle videoer vi kunne lave, om det er 10-tingsvideoer eller nogle andre videoer, så skriv en kommentar, og så tjekker vi det ud.